Mit navn er Henrik, og jeg skal fortælle lidt om Flexbox og hvad vi har brugt det til på vores hjemmeside. Med Flexbox har vi mulighed for at ændre indholdet i en container til at ændre placering og forhold imellem andet indhold på vores hjemmeside. Det vil sige, at vi får flere funktioner at arbejde med. Display Flex gør det muligt at aligne vores indhold på linje med hinanden, i stedet for at opstille det som blokelementer, som alt indhold normalt er opstillet som, hvis ikke man har angivet anden værdi. FlexWrap gør det muligt at få indholdet til at stå på flere linjer frem for en enkelt linje. Ved FlexGrow, der giver man indholdet en forholdsværdi, hvilket gør det muligt at ændre størrelsesforholdet mellem det forskellige indhold. Jeg hedder Anne, og PHP, det er det, jeg skal fortælle om. Og det er et serverscript-sprog, som bliver brugt til at lave dynamisk hjemmesideindhold, at hente filer fra en server ned til en hjemmeside, at udføre handlinger såsom create, open, read, write, delete og close files på serveren, og at tilføje slette eller ændre data i din server. PHP-filer bliver lagt i en mappe på computeren, og den mappe kører igennem et serverprogram, som enten er MAMP til Mac eller WAMP til Windows. PHP indeholder en masse andre smarte funktioner, eksempelvis at man kan linke flere dokumenter sammen, så man ikke har et stort HTML-dokument. Dette gøres ved et include statement. Eksempelvis skriver man et PHP-tag, hvor man skriver include og linker det til den fil, man gerne vil include. Jeg hedder Laurits, og jeg skal lige forklare den sidste del af PHP'en. Udover dette kan PHP også blive brugt til at hente data fra JSON. Dette gøres ved at sætte to variabler op. JSON data er lige med file get content data.json. Denne variabel deklarerer vi i PHP, og den gør, at vi kan hente JSON-dataen fra JSON-filen. Den anden variabel, JSON, er lige med JSON decode JSON data true. Med denne variabel fortæller vi PHP, at vi gerne vil have PHP til at afkode JSON-dokumentet som et array, og vi sætter et true statement for at være sikker på, at den gør det. Hej så, jeg hedder Frederik, og jeg vil forklare den sidste del af PHP og lidt om JSON også. Den sidste ting, vi benytter af PHP, er til at få et output ud på vores kampagneside. Det gør vi ved dette statement. H1 PHP echo JSON data 0 H1 PHP slut og H1 slut. H2 PHP echo JSON data 0 H2 PHP slut H2 slut. Dette eksempel er taget ud fra main PHP-filen. H1 og H2 er vores header-titler, som ses øverst på kampagnesiden. Echo er et statement, der fortæller PHP, at den skal komme med et output, som den kan echo eller printe inde i den specifikke HTML-bracket. Den refererer så tilbage til JSON-variablen, og data og H1 eller H2 er angivne værdier i JSON-filen. JSON står for JavaScript Object Notation, og det er faktisk bare en enkel måde at simplificere tekst og andet indhold på, så det ikke fylder så meget, og så det hurtigere og lettere kan blive overført fra en server til en hjemmeside. Selve JSON-syntaksen er meget anderledes i forhold til andre kodesprog, såsom HTML, CSS og PHP, som vi også har brugt i projektet her. Og det fungerer sådan, at man skriver et objekt, som indeholder en masse par, og de par det er en værdi med en tilsvarende nøgle. Et eksempel på, hvordan JSON kunne skrives, kunne være den måde, vi har opstillet navigationsmenuen på kampagnesiden. Og det var simpelthen, at vi først lavede det øverste objekt, som hed nav, og så lavede vi et array med de tilsvarende værdier, for at eksempelvis der stod home, der havde den tilsvarende værdien hjem, visit havde besøg, activities havde oplevelser, skoler. Det betyder altså, når du så skriver echo data eller nav, og så den specifikke værdi, så vil den output nøglen ind i PHP, så det kommer til at stå faktisk på hjemmesiden. Yes, det var alt.
Hej så, jeg hedder Frederik, og jeg vil forklare den sidste del af PHP og lidt om JSON også. Den sidste ting, vi benytter af PHP, er til at få et output ud på vores kampagneside. Det gør vi ved dette statement. H1 PHP echo JSON data 0 H1 PHP slut og H1 slut. H2 PHP echo JSON data 0 H2 PHP slut H2 slut. Dette eksempel er taget ud fra main PHP-filen. H1 og H2 er vores header-titler, som ses øverst på kampagnesiden. Echo er et statement, der fortæller PHP, at den skal komme med et output, som den kan echo eller printe inde i den specifikke HTML bracket. Den refererer så tilbage til JSON-variablen, og data og H1 eller H2 er angivne værdier i JSON-filen. JSON står for JavaScript Object Notation, og det er faktisk bare en enkel måde at simplificere tekst og andet indhold på, så det ikke fylder så meget, og så det hurtigere og lettere kan blive overført fra en server til en hjemmeside. Selve JSON-syntaksen er meget anderledes i forhold til andre kodesprog, såsom HTML, CSS og PHP, som vi også har brugt i projektet her. Og det fungerer sådan, at man skriver et objekt, som indeholder en masse par, og de par, det er en værdi med en tilsvarende nøgle. Et eksempel på, hvordan JSON kunne skrives, kunne være den måde, vi har opstillet navigationsmenuen på kampagnesiden. Og det var simpelthen, at vi først lavede det øverste objekt, som hed nav, og så lavede vi et array med de tilsvarende værdier, for at eksempelvis der stod home, der havde den tilsvarende værdien hjem, visit havde besøg, activities havde oplevelser, skoler. Det betyder altså, når du så skriver echo data eller nav, og så den specifikke værdi, så vil den output nøglen ind i PHP, så det kommer til at stå faktisk på hjemmesiden. Yes, det var alt.